Det er for det første, altså hvor stor sporten har været. Den har på flere måder stor, ikke? Altså at den har virkelig, i forhold til vintersæsonens sportsgrenen, har den i mange årtier været dækket i aviserne så fyldigt som nogen anden. Men også hvor stor i betydningen storladen, grandiost, ikke? Altså simpelthen hvor stort, hvor gode præstationer der simpelthen er blevet lavet inden for dansk amatørboksning over årtier. Må jeg lige tilføje, altså vi har virkelig årtier, hvor der virkelig er dygtige boksejournalister i Danmark, ikke? Som virkelig har sat for sporten og forstår at skrive om det. Jeg har haft adgang til en del, eller faktisk ret omfattende litteratur, der beskriver træningsmetoderne fra de allertidligste dage, fra omkring, for over 100 år siden, hvordan der blev trænet fysisk. Og der har sporten, amatørboksning, selvfølgelig taget den samme udvikling som alle andre sportsgrene, at tempoet er blevet højere. Teknisk set er der sket en udvikling, og taktisk godt er der sket en udvikling. Jeg har eksempler fra bogen på, hvordan man for omkring 100 år siden var fuldstændig på dybt vand i forhold til at lægge en taktik, i forhold til at bokse en højrefodsbokser. Derefter nogle skandaledomme ved OL i Seoul i 1988. Der går man over til et helt nyt pointsystem, computerboksning, og det ændrer virkelig boksning radikalt. Igennem perioden ligesom har kørt to parallelle spor i, hvad filosofien var, eller er, eller skulle være for amatørboksning. Det ene spor, det er ligesom en filosofi, der hedder en fysisk, meget, meget fysisk hård sport, altså virkelig et fysisk livtag med virkelig elementer af brutalitet. Og det andet spor, det er altså, hvor folk har ønsket at lægge en vægt på en gentleman-agtig nævefægtning. Og det er to spor, der hele sportens liv igennem har kørt som parallelle filosofier, som sådan set inden for sportens kredse har dystet mod hinanden og kæmpet om at få overtaget. At sporten har været under hård kritik, hvis man læser i aviserne om det, så kan man simpelthen i samme avis, samme nummer, samme dag, på to forskellige sider finde amatørboksningen angrebet. For det første for at være for hård, for brutal og for afstumpet en sport. Og så 7 sider længere om på sportssiderne, der bliver, og det er typisk i forbindelse med mesterskaber, at simpelthen bokserne simpelthen bliver kritiseret for at slå for lidt, og ikke slå hårdt nok, og ikke slå godt nok i kombinationer, at det simpelthen er blevet dårligere og for svagt. Så det er jo lidt, hvis man lige tænker over det, det er jo en krydsild at være fanget i, det er lidt af et dilemma at være fanget i, men det har simpelthen været en grundbetingelse for amatørboksningen. Men der er også hele historiefortællingen omkring det, og ting fra den almindelige verden, så Danmark har fået det. Jamen det er rigtigt nok, det sætter jeg mig for på et tidspunkt i bogen, altså at udpege det. De ting prøver jeg på et tidspunkt at afveje, så ligesom at sige, jamen, hvornår kulminerer amatørboksningen så i Danmark, og hvornår det er, det kan man jo så læse i bogen.